Når man tager George Harrison fra The Beatles, man tager Tom Petty, man tager Jeff Lynne, man tager Roy Orbison, man tager Bob Dylan og putter dem sammen i en supergruppe, så får man The Traveling Wilburys. Det her er et album, det er jo så et dobbeltalbum, det er begge deres to CD'er, som alle bør høre. De to CD'er, det blev til for Traveling Wilburys, er mesterstykker. Begge to, særligt den første, er helt fantastisk. Og mange vil genkende hits som Handle With Care og... Hvad hedder den nu? Det kan vi se her om et sted. End of the World. End of the Line hedder den. Dobbeltalbum. To helt fede CD'er. Sæt den i pladeafspilleren, CD-afspilleren derhjemme. Og bare sæt dig ned, eller dans, for det kommer du hurtigt til. Super fed musik.